Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg fortæller dig om denne sko fra Natia. Her er vi fat i en super smart snøresko, lavet i ruskin og i den her flotte mørke grønne farve. Den har jo den her gode bredde her, fodformbredde, og så er der snøre på, men man kan altså fint bruge den, hvis man har en smal sko, smal fod, for man kan bare stramme den ind. Men her får fødderne altså lov til at have det dejligt skøn. Den er helt blød i hele skinnet her, så den vil også give så meget. Den virker sådan lige lidt lille, når man tager den på, men den giver sig ret hurtigt. God fast hælkap, der har godt styr på foden. Og hvis man så kigger ned, kan vi også se, at der er en ret god bred flade. Så man har faktisk lidt svært ved at gå skævt i den her, hvis man har en tendens til det. Der er nemlig også svangstøtte i. Sålerne her er rigtig gummi. Der er sådan nogle nistre på, så den ikke er helt hvid. Så den er enormt lækker blød at have på. Indvendigt er der skinfor i hele skoen, og så er der en dejlig blød skinsål, og som sagt en svangstøtte inde i skoen. Lægger du lige mellem to størrelser, skal du nok tage den store størrelse. Jeg synes en god idé lige at imprænere indbrug med en god ruskinsimprænering, og så en gang mellem give den noget ruskinsopfrisker for at pleje skinnen og beholde den her flotte grønne farve. Har du lyst til at vide mere om skoen, så spørg mig eller kig forbi.